Den her sang, den går ud til Lars Løkke fra Venstre, og alle dem fra de konservative, og de radikale måske også lidt, alle mulige, som er helt, nej, men altså, det skal slet ikke, sådan noget, det skal de, nej, det skal. Du skal ligge over min kontanje. Du skal lægge pillen ved vores børnepenge. Og du skal ligge lofter på min bygning. Og du skal lægge presse mindstelønene over mit hoved. Ikke hoved over hovedet. Ikke over mit hoved. Pæk hoved over hovedet. Ikke over mit hoved. Pæk hoved over hovedet. Ikke. For du skal ligge røre min kontanje.